Nå Janus, hvad er klokken? Klokken 6. Nej, den er kun 5:30. Ah. Ja. Nå, men så er der 6.5 timer igen. Det er jo ingenting. Hvordan har kadaveret det? Kadaveret? Det er ikke så godt. Kadaveret, det drømmer lidt om soveposen. Kun om soveposen. Det drømmer ikke om mad eller om bad. Kun soveposen. Og så lige de her ekstra 50 point, vi skal samle sammen. Det er vores bonus point nu. Dem vi ikke havde regnet med, at vi skulle have. Vil du filme mig? Hvordan har dit kadaver det så? Jeg havde en rimelig alvorlig søvnkrise. Men det er over nu. Så lige nu går det faktisk meget godt. Ja. Men jeg tror også nu, når jeg er på sidste del af løbet, så kan jeg... Fordi jeg ved, at der er ikke så langt igen, så kan jeg bedre udholde smerten. Ja. Så det kommer ikke så meget på, at jeg har lidt ondt i hele kroppen. Så har det været pikke koldt om natten. Det er rigtigt. Jeg har ikke så meget tøj med. Ja, men det har været koldt alligevel. Det har været godt, det er koldt. Og nu når solen er kommet op igen, så er det sådan en meget pænt problem. Selvom det regner. Selvom det regner. Det gør det noget. Så er det synd for de andre hold, at de er så svage. Så er det til os. Vi har set mange, der har siddet i shelters. Er det mere, du vil sige her? Nej, jeg er sådan lidt tom i roen. Tom i roen. Og tom andre steder. Jamen, farvel og tak denne gang.